Jeg hedder Hanne Kinge Nielsen, og jeg var med til at starte Kildeskolen i 1985. Og på et eller andet tidspunkt, omkring år 2000, får jeg Robert Dams datter i min klasse, som var første klasse dengang. Og det gik fint. Hun var en sød skolepige, der lavede de ting, hun skulle lave, og lærte det, hun skulle lære. Og vi havde nogle rigtig gode både ture og fester og klassefester, og der var ikke noget som helst. Der var fint, hun var en del af gruppen, ligesom alle de andre var en del af gruppen. Alle var glade, og det var forældrene også. Så på et tidspunkt omkring, hvor pigen går i 3. klasse, 4. klasse tror jeg, der har vi en forældrekonsultation, hed det dengang, nu hedder det skole-hjem-samtale. Og det er der, hvor man taler med forældrene og eleven om, hvordan det er gået, osv. Og midt i den, Robert Dam var en af de sidste, men ikke den sidste. Midt i den siger han, jeg har lige noget privat, jeg skal tale med dig om. Eller noget om Science Oldekirken. Det venter vi med til, vi er færdige med skole-hjem-samtalen, fordi det hører ikke under skolen, det hører under en anden regi. Og så bagefter kom han ud og fortalte, at han kom med en stor stak papir, og begyndte at snakke om, at han var blevet meget, meget sur på Scientologikirken, og alt muligt var gået galt for ham, og nu ville han melde sig ud, og så videre. Så det skal jeg slet ikke gå ind i, altså det vil jeg ikke have noget med at gøre. Det må du gøre for din egen regning. Og så sagde jeg tak, og have det godt, og så har jeg egentlig ikke set Robert Dam sådan siden. På et tidspunkt så tog Robert Dam sin datter ud af skolen, og han sendte et meget nydeligt brev, hvor han skrev, at han takkede, fordi vi havde haft et utroligt godt samarbejde, og det havde været en rigtig dejlig skole. Og nu på grund af flytning, så var de nødt til at melde deres datter ud af skolen. Og det lød jo plausibelt nok. Det var fint. Men der var ikke noget ondt ord om skolen. Vi havde gjort det så godt. Og det var han glad for, og taknemmelig for. Og så var hun ude, ikke? Ja, jeg havde ikke nogen mistanke til noget som helst andet. Så skrev han et brev til landets undervisningsminister, hvor han sværter skolen til at sige, at vi bruger Scientologi på skolen for at hverve medlemmer. Jeg tror aldrig i livet, vi nogensinde har hvervet i godsøjne noget medlem fra Kildeskolens elever. Altså på Kildeskolen, der har vi elever og forældre, der repræsenterer så mange forskellige religioner. Jeg har ikke talt, hvor mange det er, men det er mange, og det er slet ikke et emne, vi går ind i, om folk er kristne eller muslimske eller scientologer eller jødiske eller noget. Det er ingenting, vi går op i. Alle har ret til en religion, og det er slet ikke vores skoles mål. Men det skriver han. Og hvorfor skriver han det? Han må have en skjult agenda. Altså, det må han have. Det er meget, meget tarveligt og meget imod, hvad han egentlig stod for og sagde, hvad han sagde, da han holdt op, og børnene blev bare taget ud, fordi de skulle flytte. Så det er hvad jeg har hørt om og til Robert Dam, og det er det sidste, jeg har set ham eller hørt om.